Først og fremmest så synes jeg, at man skal vælge Watch Media, fordi det er rigtig rart at være. Det er et meget ungt miljø, og der er fredagsbar og årlig sommerhustur. Men så lærer man også rigtig meget. Det kan være ret svært, noget af det, man bliver kastet ud i, men der er altid hjælp at hente. Vi har 6 forskellige redaktioner herinde, Watches, som vi kalder dem, der dækker hver sin branche. Jeg har startet på Finanswatch og er på Fødevarewatch nu. Så er der også MedWatch, der skriver om medicinalindustrien. Der er EnergiWatch, der er ShippingWatch, og så er der MediaWatch, der skriver om mediebranchen. Jeg valgte at søge praktik på Watch Media, fordi jeg gerne ville lære at skrive nyheder. Og jeg ville gerne lære at skrive de nyheder kort og præcist og skarpt vinklet. Og det er egentlig derfor, jeg valgte Watch Media. Som praktikant på Finanswatch, der får man både skrevet artikler med mange tal i, men man kan også få lov til at skrive om menneskerne bag tallene. Der er mange, der nok finder erhvervsjournalistik sådan lidt tungt og farligt at begive sig ud i. Og det kan også godt være svært at sidde med en historie, hvor man skal undersøge rigtig meget inden interviewet, også når man skal skrive artiklen. Men der er altid meget hjælp at hente, du kan altid spørge de andre, og så er det jo også bare fedt at lære noget, som der ikke er så mange andre, der kan. Fordelen ved at vælge Watch Media som praktiksted, det er, at du får en rigtig god rutine. Du får lov til at skrive alle de historier, du gerne vil, men samtidig så er der støtte hele vejen igennem, og du får løbende feedback på det, du skriver og det, du spørger dine kilder om. Og det synes jeg er rigtig fedt.